Boligadvokatkontoret er din personlige rådgiver, når du ønsker at sælge din bolig selv. Med vores selvsalgspakke får du tjek på alle juridiske opgaver i forbindelse med dit boligsalg. Mød Michael. Han har selv fundet en køber til sin bolig og skal nu til at have alle formaliteter på plads. Derfor vælger han at inddrage Boligadvokatkontoret som sin personlige rådgiver. Boligadvokatkontoret hjælper Michael med at udarbejde købsaftalen, indhente alle de nødvendige dokumenter, som han er forpligtet til at sende til køber, skyde og refusionsopgørelse. Boligadvokatkontoret tager sig også af al korrespondancen med de involverede parter i handlen, både banker, køber og købers advokat, og sørger for, at hæftelser i ejendommen bliver aflyst, så han kan få frigivet sine penge så hurtigt som muligt. Boligadvokatkontoret rådgiver ham til at tage de bedste valg igennem overdragelsen. På den måde er Michael sikret en tryg bolighandel, hvor han ved, at alting er efterset og godkendt af professionelle. Michael får solgt sin bolig og kan nu gå fremtiden i møde med ro i sindet og penge på lommen. Udfyld formularen eller kontakt os for at høre mere om, hvordan vi kan hjælpe med dit boligsalg.